Her kommer historien om julekatastrofen nummer 2. Hvordan kunne han gøre det? Ja, han lignede en stille og rolig fyr. Man kunne ikke se det på ham. Nej, at han havde alt en brev i sig. Hvor kom det hun fra? Vi kunne ikke gøre noget. Det var frygteligt. Han virker helt normal. Det var han bestemt ikke. Jamen, det har det rystet os alle sammen. Ja, fuldstændig. Vi bliver aldrig det samme næste igen, det er helt sikkert. Nej, der er ikke noget, der bliver det samme igen. Det var så historien om julekatastrofen nummer 2. Glædelig jul og godt nytår.